Goddag, mit navn er Rikke Toft Nørgaard, og jeg er ansat her på Center for Undervisningsudvikling og Digitale Medier Aarhus Universitet. Undervisningspakken her, designmetode 5, metoder og teknikker i interaktionsdesign, som præsentationen her er en del af, hører under kandidatfaget design, teori, metode og praksis, som jeg underviser på her i foråret 2013. I denne undervisningspakke vil der blive introduceret til forskellige teknikker og metoder i interaktionsdesign, og disse vil blive sat i relation til IT-didaktisk design som teori, metode og praksis, samt udviklingen af didaktiske designkoncepter. Med Jonas Løvgren og Erik Stoltermans begreb om composition som designmetode og teknik fra bogen Thoughtful Interaction Design: A Design Perspective on Information Technology, bevæger vi os fra den indledende processuelle udspørgen af det nuværende og den efterfølgende processuelle udforskning af det fremtidige, ind i den mere produktorienterede sammensmeltning af det nuværende og det fremtidige til en fælles samlet designmæssig komposition. Komposition går således ud på, at designeren tager de delelementer, han har fået produceret i løbet af den udspørgende og udforskende proces, og nu forsøger at samle dem til et hele. Design er på den måde i bund og grund en sammenstykning af det eksisterende og det potentielle, og udtrykker designets værdier, holdninger, etik, læringssyn og æstetik. Derfor bliver kompositionsprocessen frem mod et designprodukt en meget personlig proces, enten for den enkelte designer eller for det samlede designteam, hvor designeren ligesom skal bevise sit værd gennem den her evne til at balancere designets struktur, funktion, interaktion, læring og oplevelse. Der findes dog teknikker til at understøtte denne meget personlige proces, og 2 af sådanne teknikker er funktionel analyse og detaljeret formgivning, som vil blive gennemgået i denne præsentation. Funktionel analyse stammer oprindeligt fra industriel design, og formålet med den er at forsøge at udtrykke, hvad det fremspirende design kommer til at være, for så vidt angår dets funktioner, hvilket er forskelligt fra, hvordan det rent funktionelt vil fungere. Det vil sige, at en funktionel analyse fokuserer på, hvilke funktioner designet indeholder. Ofte bliver disse funktioner udtrykt som 2 ord, et substantiv og et verbum. For eksempel at anspore til udforskning, at give bilfakta eller at skabe bevægelse. Hvis en funktion er central og afgørende i og for designet, markeres det med et E for essentielt. Hvis det blot er brugbart, ønskværdigt og dejligt at have med, markeres det med et D, og endelig kan en funktionel analyse af design også afsløre træk eller elementer, der ikke bør være i designet, og sådanne uønskede elementer markeres med et U. Endelig så kan elementer eller træk, hvis funktion er ukendt, markeres med et spørgsmålstegn. Så gennem at danne sådanne sætninger af substantiver og verber og tildele dem et markater, så får man udført en sådan funktionel analyse på en sådan måde, at det fremspirende design kan afdækkes, og man kan se, hvor designet befinder sig i processen frem mod det færdige produkt. Ved på den måde at bringe designværdierne, designvisionen og designfunktionerne sammen, kan man altså kortlægge uafklarede og afklarede områder frem mod produktionen af et designkoncept eller en designprototype. Det vil sige, at et af hovedformålene med at udføre en funktionel analyse er at producere sådan nogle kortfattede oversigter, der demonstrerer, hvor langt designteamet er i designprocessen, og om designet hænger sammen og indeholder de funktioner og elementer, der er nødvendige for at opfylde designteamets designvision og udleve dets designværdier. En anden og mere omfattende teknik er detaljeret formgivning, som er en integreret del af det, som designer at bevæge sig mod stadig mere detaljeret designkoncept og en stadig mere detaljeret og specificeret prototype. En sådan bevægelse frem mod produktionen af en prototype kan understøttes af teknikker såsom scenarier, interface-skitser, storyboards og dynamiske prototyper. En type af sådanne specificerings- og detaljeringsteknikker er visuelle teknikker som håndtegnede skitser og visuelle scenarier. Ideen er her at holde de visuelle elementer på et nogenlunde ufærdigt og råt niveau, sådan at det ikke giver indtryk af færdige produkter, men snarere af processer,
der er undervejs, så længe at designprocessen og designeren er undervejs. På den måde følges form og indhold ad, i det udtryksformens gradvise udvikling hen imod et mere og mere æstetisk indtryk og udtryk følger designkonceptets gradvise udvikling hen imod en prototype eller en egentlig designspecifikation. Kort sagt vil det sige, at så længe designet er undervejs og ufærdigt, så bør det visuelle udtryk også være undervejs og ufærdigt, fordi på den måde indikerer det visuelle udtryk, at designet endnu er åbent for input og udvikling, og designteamet er stadig villige til at lære og indgå i dialog om designet. En sådan visuel formgivningsteknik er et visuelt scenarie også, der er en art visuel, filmisk eller tegneserieagtig fortælling af, hvordan designet bliver brugt af brugere og indgår i designkonteksten. Sådanne scenarier kan også være skriftlige og have en mere dramaturgisk karakter eller narrativ karakter, hvor en scene udspiller sig mellem en række opdigtede brugere. Fælles for både visuelle og tekstuelle scenarier er, at de er en hurtig og let tilgængelig måde, hvorpå man kan begynde den mere konceptuelle formgivning af designet og få fremskrevet eller fremtegnet designets værdier og visioner. Grundet scenariernes narrative, dramaturgiske, filmiske eller tegneserieagtige karakter, har de et stort kommunikativt potentiale, der kan gøre det tydeligt, både for den, der skal bruge det fremtidige design, og for den, der skal bedømme designkonceptets potentiale. Og fordi det er forholdsvis let at lave sin egne scenarier, eller bygge videre på, eller omforme allerede eksisterende scenarier, er det et potent dialogisk værktøj, der skal gøres så personligt og detaljeret som muligt. Og det er igennem det personligt indlevende og finfølende scenarie, at man virkelig har mulighed for at føle for at visualisere designkonceptet. Samtidig med, at der også er en mulighed for at tvinge sig selv som designteam til at blive konkret og præcise på de ofte flyvske designværdier, som kommer til udtryk i scenariet. En anden form for detaljerings- og specificeringsteknik er interface-skitser, der er et art billede på eller skitse af, hvordan designkonceptet eller prototypen kommer til at se ud for brugeren. Fordelen ved interface-skitser eller visualiseringer er, at designeren er nødt til at tage hånd om de mere konkrete, funktionelle og visuelle aspekter af designarbejdet, i det designeren er tvunget til at specificere designkonceptets funktionelle og visuelle udtryk. Hvilke knapper er hvor, hvordan ser brugergrænserfladen ud, og hvordan er den struktureret, samt tage stilling til, hvilke interaktionsteknikker, der står i centrum af brugerens brug og oplevelse. Hvordan interagerer man med designet? Skal man trykke? Skal man trykke hurtigt? Skal man ryste det? Skal man bevæge sig med det? Og på den måde bliver designeren tvunget til at tage stilling og finde på svar på en masse af de mere funktionelle og rent brugsorienterede aspekter ved designet, der har stor indflydelse, dels på designets brugbarhed, men også på brugerens samlede oplevelse af og værdsættelse af designet. Derfor er interface-skitser gode til at kommunikere, udvikle og lægge visionen fast i en funktionel og brugsorienteret virkelighed. Det er dog ikke meningen, at en interface-skitse skal være så detaljeret, at den fanger al funktionalitet, al interaktion og alle knapper. En interface-skitse er snarere en teknik, man kan anvende til at åbne op til en dialog omkring designets brugergrænseflade og dets funktionalitet, og denne dialogiske åbenhed er vigtig og skal altså ikke lukkes med en en-til-en konkretisering af designet. En tredje detaljerings- og specificeringsteknik er storyboards, og ligesom begrebet om composition som teknik og metode kan ses som sammensmeltningen af inquiry eller udspørring af det nuværende og exploration eller udforskning af det fremtidige, så kan storyboards betragtes som en sammensmeltning af de to forudgående detaljerings- og specificeringsteknikker, nemlig scenarier og interface-skitser. Ideen med et storyboard er, at man lidt ligesom man tegnede brugerens brug i konteksten i et nu- eller fremtidsscenarie, så fremstiller man i et storyboard en visuel fortælling eller sekvens, der afspejler, hvordan interfacet tages i brug, og hvordan interfacet udspiller sig under brug. For eksempel ved at vise, hvordan man navigerer rundt i interfacet, hvordan en handlingssekvens i interfacet udspiller sig sekvens for sekvens, eller hvordan brugeren kan tage interfacet i brug i en bestemt kontekst. På den måde kombinerer storyboards
fordelene fra scenarier med fordelene fra interface-skitser og sammensmelter disse to sider til en art dynamiske, intuitive, fleksible og fortællende interface-skitser. Sådanne storyboards, kan man sige, passer højere grad til, hvordan didaktiske digitale design anvendes i vore dages medievirkelighed, hvor vi kontinuerligt bevæger os ud og ind af forskellige mediestrømme og fra en strøm til en anden, fra det ene læringsdesign til det andet, eller fra læringsdesign til fritidsmedier. Og her har dynamiske storyboards et potentiale, i det de kan indeholde en rammesætning eller kontekstualisering af brugeren og brugen, og afspejle på den måde sådanne fluktuerende medieformer, hvor samme medie, f.eks. iPadsen, kan bruges til mange forskellige ting, nogle gange endda samtidigt. Endelig er der en fjerde og sidste detaljerings- og specificeringsteknik, nemlig dynamiske prototyper, der er simple og let tilgængelige måder at illustrere de mere flydende, interaktive og ekspressive kvaliteter ved designet. Det vil sige, at hvor storyboards er baseret på et mere sekventielt udtryk, hvor man tydeligt kan følge processen fra det ene stillbillede til det næste stillbillede, en form, som derfor egner sig godt til at kunne anskueliggøre funktionalitetens enkeltdele og rækkefølge, så er dynamiske prototyper baseret på et mere strømmende, ubrudt udtryk, hvor man mere fornemmer de ekspressive, oplevelsesmæssige og kommunikative elementer ved designet. Der er således i den dynamiske prototype, at designets værdier kommer til udtryk, mens det mere er i designets funktionalitet, der er i centrum i storyboardet. Den dynamiske prototype består i sin enkelste form af sammensætningen af en række interface storyboards, interface skitser og brugerscenarier. Disse former skal sammenlagt udtrykke den funktionalitet, funktioner og brugssituationer, som står centralt i prototypen. På baggrund af denne her kontekst skabes der altså en række vinduer, brugergrænseflader eller interaktionsbegivenheder, som brugeren kan komme ud for i sit møde med designet. Når prototypen demonstreres, så agerer en af designerne design, så at sige, og skifter vindue eller brugergrænseflade eller output, alt efter hvordan brugeren handler med og på prototypen. Brugeren lader på den måde, som om han bruger prototypen, og når han trykker på en knap, bevæger designet eller bevæger fingeren rundt på det, præsenterer designeren det output, som designet ville have præsenteret brugeren for, hvis det havde været en fungerende prototype. Hvis det kan gøres på den rigtige måde, sådan at den forestillede interaktion bliver tilpas dynamisk flydende og ekspressiv, så kan der skabes en meget potent kommunikation mellem bruger og design. Den dynamiske prototype behøver dog ikke nødvendigvis at være opbygget af papir og karton, men kan også være opbygget digitalt som en række billeder, designeren skifter imellem i overensstemmelse med brugerens handlinger. Hvis man således får opbygget en velfungerende digital dynamisk prototype, så har man fået lavet et ofte ret realistisk indtryk af, hvordan det fremtidige design kunne komme til at eksistere, fungere, bruges og opleves. Komposition er dog overordnet set, uanset hvilken detaljerings- og specificeringsteknik man vælger, designerens forsøg på at bringe alle de ting sammen, han har lært om det nuværende og det fremtidige, om det eksisterende og det potentielle, og derigennem forsøge at skabe en potent helhed, der er et design. På den sidste slide her er der opstillet nogle konkrete forslag til en kompositorisk tilgang, som kan tages op og indoptages i designprocessen, når man står over for at skulle detaljere og specificere sit design. I næste præsentation, designmetode 5.5, Assessment and Coordination, bevæger vi os fra at komponere et design til at vurdere det, og endelig slutter vi gennemgangen af Løvgren og Stoltermans kapitel om metoder og teknikker i interaktionsdesign, med at forholde hele designprocessen til den dynamiske struktur, et designteam kan siges at udgøre.